Og den der, så vindes igen. Hallo gamers, og velkommen til. I dag er der kommet en ny starter pack, som kommer hver sæson. Og altså, det er ikke lige den fedeste, synes jeg ikke. Men jeg tror, det bliver sådan en, uden at vide det, så tror jeg, det bliver sådan næsten en sweat skin. Det kunne godt ligne. Har lidt nogle grimme, de der rottehaler, lidt nogle skumfiduser. Jeg ved ikke, hvad det er med dem, hvis man ser dem her, herfra. Så er den bare cuttet af. Ah, den er lidt mærkelig. Backblinket, den rocker jeg ikke med i dag, fordi den er ikke så pæn. Men det er sådan, den er okay måske, men nu har jeg lige brug for den her. Den tænker jeg, det var med mig. Men ja, altså, det er bedre, end det var sidste sæson. Den sidste sæson, det er den eneste starter pack, jeg ikke har købt. Så den er bedre end den. Siger det meget, det ved jeg ikke. Vi har købt den, de er billige, så det er ikke noget mod lige at bruge penge på. Ja. Udover det, så tænker jeg, så skal vi gå lidt for de her challenges undervejs. Og det er simpelthen, at man skal have kister i Corny og Lazy. Og det, der er dejligt ved dem her nu, det er, at der er party assist på. Og hvis jeg spiller sammen med en, så registrerer jeg også, når de gør det. Det er så lækkert. Jeg skal også undskylde min stemme. Den er, har altså været lidt dårlig her sidste par dage. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg håber, det bliver bedre snart. Og så skal jeg besøge 5 forskellige name locations i en match. Det er jo alligevel en chat. Der kommer måske lande. Hvis der er nogen hjemme af sted, der har en UFO, så lande der. Så lige flyve for dem alle sammen, se dem alle sammen. Jeg har også pejlet på. Det finder vi ud af. Så plejer der sådan nogle legendary quests, men jeg tror faktisk, de kommer senere. Det må vi lige... Ja, det må jeg klare en anden dag, tænker jeg. Nu klarer vi dem her, og så spiller vi lidt med den her. Vi skal give en team bubble, vi skal give noget solo, noget duo, nu må vi lige se, hvad det bliver. Ja, lad os komme i gang. For det er challenges i dag. Har du ikke bare glædet dig til det? Nej. Nej, det tænker nok. Der er mindst et par assist på de to i hvert fald. Det er, den ene der, man skal have kister i Corny og Lazy. Så det er bare lidt den der en gang eller to. Og så skal jeg skal besøge 5 forskellige name location i en match. Den er lidt mere tricky. Der skal jeg falde fat i en UFO. Og foran den kister, der er shotgun. Det er godt, at jeg bruger et G-spiller. Men han fik kisten. Det er jo ikke så fedt. Så er du good? Prøv at være good. Ja. Jeg har medkit til dig herovre, så. Jeg har også et medkit. Jeg ved ikke bare ikke lige, hvornår jeg kan få tid til at poppe. Der er en sådan en. Oh shit! Fuck. Lige meget. Nå. Det var en bot, tror jeg, der ikke har noget våben. Super. Bare kom sådan løbende mod mig. Er der en kis mere her? Jeg har allerede åbnet 5. Er der en kis mere måske? Det kan det være, der er... Ja, og det kan være, der er en med her også. Så... Please. Pis. Hvor mange var det, du skulle åbne? 7. Vi åbner 6. Hvad jeg har. Du har nok ikke åbnet så mange. Jeg har ikke åbnet en. Nej, det er det. Men det er jo en holdindsats. Så det er jo 3 i gennemsnit. Versionen også. Der er 3 medkits på mig. Ja, det er jo fedt, at de har dem så. Åh, fuck, der er en anden en. Er det ikke? Er det med i den? Ja. Der er spiklomats. En sådan dum rifle, jeg gider have. Jeg har stadig ikke fundet et våben. Jeg har fundet en kist. Let's go. Men skal jeg search den? Jamen jeg har klaret den, nu kan du godt smadre den. Ud af lame. Ja, jeg tager lige den her kist, der kommer. Kan man brænde lame af en, tror du? Det tror jeg godt. Tror vi lame af en tager fire damage? Jeg tror, den tager alle form for damage. Også, men han er her ikke mere. Den er vel, hvis du er for tæt. Altså hvis den er registreret, en spiller for tæt den på. Den sagde noget, der fløj ned. Jamen, den har også lagt spor. Nej, den er allerede blevet aktiveret. Nej. Den bare løbet 100 over den her. Ja, jeg tror, den er forsvundet. Åh. Den, det er ligesom, om den har smidt alt det loot, den havde. Nej, ikke massen. Den har bare lavet langt spor. Nej. Og så er den bare stukket af derfra allerede. Jeg tror, den har... Løber den bare for evigt? Nej, så bliver den sådan suget op af en eller anden. Den teleporterer væk. What? Ja, det er en hacker-lama. Han kommer på mig. Rigt, han er hvid. Hvid igen. Cracked. Please. Nej! Nej, så er du ikke skudt ind. Han er 16 HP. 16 HP. Og der skal... Hvis du ser noget explosives... Hvad står der? Pons eller pons stock? Belieber! Okay, yes. Mig. Og der er sådan en vippe her. Virker? Ja, meget lidt. Nå, det er meget fedt, man bouncer på den. Det er for noget?
Man kan give hende et small tip til busdriveren. Det fik man ikke noget ud af. Har jeg bare lige betalt 500 guld for ingenting? Worth. Godt ved dig. Worth. 500? Jamen, det var et small tip. Man kan også give et stort tip. Det er 4.000 guld. Og hvad får man ud af det? Ingenting, tror jeg. Der er sådan meget guld at skabe med det. Det. Der er en searcher. Og der er en Jeg tager lige ned i Coral lige og... Bare lige fordi... At så er den taget. Hvis jeg skal besøge fem forskellige steder. Det nummer et af mine venner i en. Det er fordi, den bliver reset hver sæson. Det er derfor... Bedre fisker end der. Ja. Men hvem var så den bedste i sidste sæson, var? Det ved jeg ikke. Det var nok mig. Hvad har du bevist? Nej, nok ikke mere, nej. Det var den der. Okay, så... Hvorfor er der rammer noget der? Skal vi lige så bål over til venstre egentlig? Ja, det kommer til at... Nej, fuck det. Jeg skal lige komme ind på dem, ikke? Eller så videre igen. Kan vi lige skifte bil? Er den her ikke bedre på offroad? Lad os bare være steamy indtil, så kan vi bare gemme launchpad og så flyve ind, hvis det skulle. Ja, yeah, lad os. En ny bil her også. Bip. Du svæver. Ja, men jeg tænker, vi svæver, og så hvis vi egentlig kan ramme. Det er en fed idé med den der Fortnite. Det kan jeg så godt lide. Den er stalk-fan af. Ja, jeg prøver at komme op væk. Sid fast i et rør. Det er fedt. Det er fedt. Det kan jeg godt lide. Stor fan. Lorte rør! Ja, jeg svæver mig. Ja, okay. Læs på. Au. Jeg prøver bare at komme. Den er knocked. Ah, okay. Den hopper ned. Wait, what? Gave! Det skal gå hurtigt med Rizzo. Jamen, jeg skal lande så hurtigt som muligt. Hurtigt byg. Og så bare... Ja, så håber lige på, at de kan have en railgun. Det har de sikkert en af dem. Om det er okay, fint. Lækkert. Det kan vi godt lide. Den ene hat, den anden hoppe bare lidt nemlig faldt ned over nok, så den anden hoppe bare efter. Jeg kan godt se, der er to. Det er en gave, mand. Medkit. Nope. Er der en der? Er to, ja. Det er duen. Duen er lige nede under os. De er nede i en box. Nej, de er ude i det åbne nu. Jeg smadrer lige launchpad. Godt det. Prøv, han flækker over på mig. Okay, fedt. Du har healing, ikke? Jeg har minishown. Ja, vi skal lidt mod dem, det er lidt sjovt. Ja, men vi bruger launchpad. Nu her. Det er uheldigt. Ja, de skulle dobbelt skyde med sådan en der. Jeg kan ikke gøre så meget. Om 94 på den ene, men altså. Ja, det var lidt det. Vi skal til enten... Ej, det er en lidt dårlig boost til det. Det gider vi ikke. Vi skal collecte nogle spray cans i Dirty Dogs eller Pleasant. Jeg kan godt lide de der to... hvad hedder de der to, du har på hovedet? Ja, de er sådan skumfiduser. Ja. Dit popper sådan helt vildt. Det ligner skumfiduser. Men det gør det da. Det gør det. Eller sådan nogle pomponger. Hvad er det, tamponger? Det kunne du faktisk sagtens ligne. Er det? Er det? Det er tampons. Der kom den gamle kønne lige tilbage. Er det? Ja. Der gør dig helt uimodståelig det dag. Der gør dig helt uopnåelig. Spiller i den øjne. Nej. Hvad fanden de synger? Kom med i dit blik. Alt det jeg elsker. Jeg ved ikke om det er blik. Det er blik. Der var, der var en der tog fall damage om bag den bygning du lige var inde i. Okay. Jeg springer lige gas. Jeg springer gaskanen. Hvor er her? Nice. Så er der så ingen grund til at springe gaskanen, kan man sige. Du springer den lidt for meget. Ja. Og jeg tror ikke det var AI on. Nice. Der er også nogen deroppe. Ja. Det er lige deroppe, der finder. De sidder i den, tror jeg. Hvor du er? Du blokker den bare! Du bodyblokker bare! Han load den der. Det er også. Nok dumt, jeg gør det her. Ja, tak! Nice. Jeg havde de her nu på hver. Kan du slappe af? Jamen, det er ikke mig. Nej, what the fuck? Det er nu på hver.
Jeg prøver at ramme den. Jeg ramte den. Den dør. Den er low. Meget low. Det er også. Den. Eller. Den er, ja, han er cracked. Han er cracked. Han er cracked. Okay. Han. Nice. Det er jo en fed ting. Han havde heller ikke nogen shotgun ham her. What the fuck? Jeg ved bare ikke lige, hvor dem er de er henne. Der står i garager. This is a garage. Ja. Det her over det. Det er næsten fyldepøn. Okay. Han dør ham der, ikke? Nej, 11 for... What? Okay. 11 fall damage. Au. Han mobber lige hans ven også. Ja, okay. Hans... Mail-tikken, han har 30 HP. Nok den ene. Han skal bare holde den væk. Det får du ikke noget ud af, Mitt. Jesu. Og Josefine. Helt for at være Josefine. Helt for at være pussy, man. I can be your pussy, baby. Er det noget spændende? Er de virkelig heller ikke nogen bedre shotgun? Jo. Jeg går lige om, du sidder og prøver at holde en væg mod en railgun. Det er the biggest of en strategy. For jeg har den ikke stadig et liv nu, den her, så egentlig. Ja, ja. Han løber ved den sten der. Jeg vil markere ham. Jeg ved ikke, hvorfor jeg vil markere ham. Markere ham lige igen, så jeg lige ved, hvor han er. Han er meget død. Han er... Han må sgu lige... Han blev lige taget af en camping. Det er fortjent. Det er fortjent. Ja, det er fortjent. Det er fint. Det er okay. Åh oh, nej. Hvordan? Wait, jeg kan skyde igen den der! Hvad? Du kan ikke smadre den, så skal... Okay. Ej, det er et. Spider. Jamen, den er også bag mig, så de kan ikke se mig. Ja, på min skærm, der er den der ting igennem bakken. Jamen, den for... Ja. Det er fedt nok, Fortnite. Det er sgu nogle fede våben. Det er uff. Ej, ja. Jeg har fundet noget... Nå, der var en af dem der. Okay. I det her game finder jeg mange shotguns, men alle sammen, det er grønne pumps. Det er sådan lidt... Det er sådan lidt øve. Det er sådan lidt basic bitch-agtigt, synes jeg. Jeg har løbet også rum af en grøn pump. En grøn tag. Men du prøver. Er også basic bitch. Ah. Hvad er det der? Ah, det synes jeg lige... Vi skal være... Hvad fanden er det her? Hvor den anden, den er der? Okay, så har jeg klaret den der, jeg skulle klare. Der viser det så lige igen, at moderne er det bedste hus. Der er den midtgæld og en grå pistol. En kiste og en pistol. Det er godt loot. En omgang pistols. Ja. Nå, skal vi tage afsted? Ja. Yeah. KØNDER! Hvad? Jamen det, jeg kan da godt, der ligger også en der jo. Også en her. Jamen jeg åbnede lige en kist. Åh. Jamen de er over det hele. Jeg smider tre madkasser. En invasion. Et fucking dyr opgrød. Okay, jeg har opgrød den videre! Ja, jeg så lige en... Ja, nu har jeg også opgrød den blå. What? Det er dyrt jo. Ja, det er helt vildt. Jeg har lige upgradet. Fedt, så er det godt den blå. Jamen hjælper dig. Kom. 24. Nice. Hvad er der med under også? Ja, nok. Det er vel ikke ret i. Åh, oh, fuck. Er der en UFO også? Ah. Det er faktisk... Wait, der er en ting. Det er fedsomhed, det her. Ja, det er lækker. Det har jeg glædet mig til. Ja, same. Hvad er der en her? Åh, oh, shit! Jamen, der er folk over det hele. Jeg... Så er der en UFO også, jo. Ja, jeg er død her, kønne. Jeg fatter ikke, hvad der sker. Jeg har aldrig brugt så mange mats i mit liv, uden at ane, hvad der... Jeg har ikke flere mats. Tre UFO'er! Ja, men det er kæft. Ja, men det... Er tre! Er det tre? Okay, fedt. Nå, jeg skal dø. Jeg er mødvendig. Jeg har nogle mats. Jeg skal have matsene. Men jeg fik ikke så meget ud af det, jo. Men jeg kan godt se, at det er mob eller blive mobbet. Det er nemlig, det er derfor, man er nødt til det. Altså, du kan ikke rigtig gøre meget ved det. Det er fedt. So this is funnies. Yes, og så kommer han ud der. Med mats og liv og alt. Jamen det er fedt. Det var... Ja, hans mate han bliver bare op. Ja, ja, ja. Det var en sjov fejl. Tænk at spille sådan. Ja, ja, det kunne jeg også. Eller det er godt med mig. Det kunne jeg være dig. Fuck, det er lort. Ja, det er skræd. Det er virkelig åndssvagt. Altså, man kan ikke gøre noget. Intet. Det er næsten værre end mix på nogen måde.
Fordi at... Max kan det ikke være flere af... Ja, mindre det er squads, men ellers så... Altså, de kan ikke både styre den og skyde samtidig. Her kan vi have to, og de kan bare spamme. Jeg ved godt, det skader ikke lige så meget, men... Det tager lige så mange mats. Jeg husker en af de første dage, da jeg sagde, at det her det er jo Max 2.0. Det er ikke langt fra. Der var du sådan, ah. Ja, fandme... jeg tror det er fordi de første dage folk var ikke klar over, altså, præcis hvor man skal bruge dem. Det ved de godt nu. Og nu er det bare sådan noget, altså det er HIV positivt det der. Det, ja. Jamen det er det. Det er det. Det er... Det... Uha. Ja, fik du en match her. Kan du, har du match over, nu match overhovedet? 20? Det er den til launchpad. Okay. Jeg har 0. Jeg tænker, det er vores eneste udvej lige for nu af. Wait. Fuck. Hvad nu? Oh, mit spil, jeg ved ikke om jeg er crashet. Mit spil er så helt stille. Du står også helt stille på... Spil, please! Altså jeg kan se, zonen kommer om... Nu. Ej nu. Og der er jeg back. Nå, det var bare fordi du lige skulle vente på zonen. Det, ja, det er det. Gentleman. Ja, og jeg er sådan en stor rød kryds. Det er jeg ikke så glad for. Men jeg er derinde. Nå, det spiller jeg konstant med, så... Nå, den er væk nu. Åh, oh, Dwight Case Root! Han dræbte en! Wait, what? Jamen, han er altid en gamer. Beats, bears, Battlestar Galactic. Jeg skal lige ødelægge 15 ting, ja. Jeg tænker, at det burde så gøre. Jeg får lidt mere til mens. Men giver den her egentlig heal? Nej, det er en fake en. Wow. Ja, desværre. Wait, der er sådan en speciel kiste. Eller har vi sidst på den der? Ja, det har vi. Okay, nice. Okay. Wait, det kan jeg faktisk godt lide, at de tænker over hver eneste challenge, om det er noget, der skal sidst på dig. 59 på den ene. Jeg er i sikkerhed. Jeg kan sprede i ryggen af et andet hold også nu. Det er fedt, det her. Hæft, det er så hyggeligt at spille Fortnite nu. Okay. Masser af HP. Mhm. Fedt! Og så er der sådan nogle skud. Den der med... Jeg elsker det her. Det er så fedt. I love this game. Det er... Jeg blev scannet af tre hold og skudt på, og så var jeg i fight med en, og de skudde kun efter... Det er sgu fucking bright case room. Det er sgu da rigtigt, jeg havde her. Nej! Det var Dwight. Alle... Okay, det er færdigt, at han er dør til. Men hold kæft, der var... Ej. Jeg dør til Michael Scott! Nej! Okay. Færdigt nok. Det er fint nok. Ja. Så længe det ikke var Prison Mike. Ja, det er rigtigt. Eller Date Mike. Oh. Eller hvad er det, han hedder? Når han er i den der Fred Levin Midnight. Ja, Michael Scarn. Nå ja, Michael Scarn. Ej, det var AIDS. Og det var nogle lidt AIDS games, jeg har haft i dag, synes du ikke? Synes du ikke? Din mikrofon lavede noget sjovt igen. Ja, det gør den. Det er sådan en voice change, der er på. Den brillede sgu lidt en gang imellem. Ja, jeg har jo alle mulige, jeg bruger dem aldrig. Ej, det er jeg ved ikke, hvordan lyder det her. Hvad er det? Du er meget dyb i stemmen nu. Okay. Så hvad så med den her, hvad er det? Der er meget lidt echo. Okay, hvad med den her? Hvad er det for? Der er alle frekvenserne i spil. Sådan. Okay, så den her. Hvad er det så? Lige nu snakker du ikke. Oh, wait, what? Er jeg muted? Det er bedre. Den der lyder det bedst. Okay, så det var... Ja, den er meget lys, den stemme. Så er den sidste her. Den... Ja. Hvad snakker jeg? Hvad snakker? What? No. Ja, du snakker. Jeg sagde det præcis modsat af, hvad de alle sammen er. Wait, what? Nå, okay. Jeg kunne ikke køre mig selv, så... Sig til Caddy, der skal man lige noget. Der går der en her. Og det er en... What? Okay. Er det Boden? Det er Ultramom. Ja. <Okay. laughs> Fedt nok Fortnite Name Generator. Det her er alligevel godt gået. Efter noget katteparkour. Det er sådan, når... Lad være med at sige miau igen nogensinde. Det er når man man poster kit, og så sådan... Gør katte også. Og man har en kasket. Ja. Stativ stakit kasket.
Åh nej, er du en af dem? Åh nej. Hvad er det egentlig, man skal sige? Stativ, stakit, kasket. Stativ, stakit, kasket. Ja, nemlig. Hvad så med glat blå gadeplakat? Det havde du svært ved der. Ja, den er også træls. Den er værre end den anden. Glat blå gadeplakat? Ja, den driller også bare. Jeg havde ikke så stort problem, men den anden er svær for mig. Og også plukker frugt med en brugt frugt plukker. Det er faktisk en sang. Jeg plukker frugt med en brugt frugt plukker, plukker frugt med en brugt frugt plukker hele dagen. Den der. Der er også en mand hernede, hvis det ikke engang. Kan du se på våbnet, så du skyder derovre. Nå, grineren. 1, 2, 3. Det er en meget fed detalje. Ja. Yeah. Men det gør den ikke mindre OP. Nej, det gør den ikke. Hvor er det ham der er solo? Du kan få et snip på ham, jeg nøves. Er det ham, du tror der er solo? Ja. Måske ikke det smarteste. Uff. Det var ham der ikke var solo. Så skal du begynde at skyde på mig jo, mate. Det er jo en hat, hvis du gør det. Det gør han. Mate, du kan se. Jeg har lige nok. Han er jo en hat. Altså, han vil jo ikke vinde sig. Han er jo dum. Se. Det kunne vi have undgået. Ja, de andre, de har fået res. Jamen, det kunne vi have undgået. Nu har de en slurpkanon dernede. Jamen, altså, fucking idiot. Men altså, hvor... Jamen, det er jo hjerne, det er jo... Altså, så har han ikke nogen hjerne. Ej, det er sådan... Det... Lige nu, der er du Gordon Ramsay, og du... Ja... Du putter lige... laver idiot sandwich. Brød i hovedet, bro. Det gør jeg da. Altså, hvad fanden er det? Brød i hovedet, det har du ikke bælst til, det der. Nej, jeg har ikke. Men det er jo ham der, så det er skyld den fucking hat, jo. Man vil jo også sidde. Ja. Åh, jeg er super ham den anden der. Sådan virkelig inderligt sur. Næsten de match. Ja. Fucking idiot, man! Ham er jeg sur på. Hvis du ikke kan mærke det. Det er det, de kalder ham ude i byen. Jamen, fucking, ja. Jeppe, ja. Jamen altså, hvad laver han? Tispe med dig. Han vil i hvert fald ikke vinde dig.